var en ung landmand. Han havde lejet et stykke jord. Det var ude på heden. Og I ved godt, at hedejord, det er noget frygtelig hårdt jord. Han havde gået hele sommeren, og hele efteråret, og hele vinteren for at brække heden op. Han gik derude på marken og var meget, meget trist. Han så ned i jorden, og han vidste ikke rigtig, hvordan han skulle klare det. Lige pludselig, så stod der en lille mand ved siden af ham. Den lille mand, han så sig forbavset rundt. Kunne det virkelig passe? Men det var rigtigt.